Hej YouTube, og velkommen til Diego Costas Road to Glory del 2. I dag har vi fået en gratis pakke, en 50-kort pakke, så den vil jeg åbne med næsen. Så åbner den. Vi skipper, når vi kan. Skip. Vi fik Benten, og vi fik Sanchez. Fantastisk. Og vi kan ikke sælge dem, vel? Nej, vi fik Sanchez. Vi gemmer faktisk bare. Så har vi så fundet en modstander. Lad os se hans hold lige om lidt. Håber ikke, det er godt. Så bliver vi enige om trøjerne. Kom, tryk. Han er lidt nede af ham her. Så, endelig. Hvad er rating? 84 rated, 100 kemihold. Det er et rimelig godt hold, faktisk. Ikke den bedste målmand. Nej, vi kan godt lide Liverpool, så. Men lad os begynde til første højdepunkt. Første chance? Nej. Så vi kan se, står den 1-0 til de andre. Og Aubameyang, han løb bare, så. Lad os så vende til første højdepunkt. Andet. Chance? Nej, tæt på. Prøv chance? Galindo. Spilleren, der ikke har nogen gode stats, gør det simpelthen. Fantastisk, og det er også i det 42. minut. Rigtig godt. Sådan. Så er der også snart halvleg, så det bliver godt. Ja. Så er der halvleg af kampen, den står 1-1. Vi kan måske lige se halvleg-statsen og se, om det er fortjent, at den står 1-1. Halvleg-statsen, de ser sådan her ud. Vi har 3 skud, han har 6. Vi har 53 boldbesiddelse, og han har 47. Vi har 60 skud på mål, ja okay. Det ser ud til, at det næsten er lidt mere fair, det er ham der foran. Nej, har vi skader? Nå, vi har en lille skade. Det kan jeg lige se hernede. Skader. Men lad os så vende til første højdepunkt. Vores modstander scorede desværre på et mål med Reus. Det var så også rimelig godt. Der var ikke så meget at gøre. Men vi håber, vi kan komme tilbage. Diego Costa har chance. Nej, desværre. Men lad os håbe, det går bedre end næste chance. Diego Costa har chance. Diego Costa. Nej, han blev desværre taklet lige til sidst. Ikke så godt. Så sluttede kampen, så den blev desværre 2-1 til modstanderen. Det var ikke så godt. Men lad os se, om der er nogle opgraderinger. Diego Costa blev i hvert fald ikke man of the match. Har han scoret nogle mål? Nej. Har han lavet nogle... Nej, ikke selv mål. Assist? Nej. Nå, men så var der ikke så meget mere der. Men lad os hoppe ind til næste kamp. Vi har så også lige fundet på en ny regel, og det er, hvis det er, at vi vinder sæsonen, altså hvis vi rykker videre, eller vinder den helt, så er der 3 opgraderinger. Ikke hvis vi bliver i sæsonen eller noget, så er der ikke nogen opgraderinger. Men det var bare lige det, jeg ville sige. Lad os komme ind til første kamp. Så har vi så fundet en modstander. Jeg håber ikke, han er god. Det ville virkelig være godt, hvis han ikke var. 76 rated, 57 kemi. Det skal nok blive godt. Wow, han er ikke helt styr på det med kemien, kan man se. Lidt, måske i gang med noget BPL-hold. Men det ser ikke så godt ud igen lige nu. Lad os komme ind til første chance. Så skruede han desværre. Ja, meget uheldigt. Lad os komme ind til næste chance. Jeg siger det. Han sweatede den, så der var ikke så meget at gøre. Han har gået 2-0. Ja. Men lad os komme ind til næste chance. Så er der så chance. Nej, Desværre. Chance, Diego Costa. Første I den her episode. Laver vi lige en flabet? Ej, okay, det var ikke den, jeg ville lave. Jeg ville lave bølgen. Men det går nok. Lad os vente til næste chance. Så er der så halvleg. Den står desværre 2-1 til vores modstander. Men vi håber, vi kan komme tilbage. Det er sort mål, han scorede. Lad os hoppe ind til første chance.
hvis der så kommer en til os. De skruer desværre igen. Det går ikke så godt lige nu. De er også sammen. Der er chance. Diego Costa ligger den af til Kane. Kane dribler lidt. Nej, det blev desværre ikke så meget. Diego Costa har chance. Diego Costa. Nej, tæt på. Nej, det var meget tæt. Det var ikke så godt. Vi ser lige chancen igen. Desværre. Det var ikke så godt, han scorede nu. Men vi har lige aftalt, at vi vil lave en lidt længere episode i dag, fordi at det ikke er gået så godt for os. Så vi kommer til at spille 1 eller 2 kampe mere. Eller 3 på den sags skyld. Så det var bare det, jeg vil sige. Vores kamera gik desværre til sidst. Men vi fik en opgradering. Diego Costa scorede et mål. Så jeg kan lige se mål. Diego Costa. Så vi vil gå ud og finde en opgradering, og så vil vi vende tilbage nu. Okay, så er vi så ude og finde en opgradering, og det er ingen andre end James Chester. Vi tog ham på grund af, at den havde god physical, god forsvar og god pace. Vi kan i hvert fald rigtig godt lide pace, mig og Sebastian. Så lad os hoppe ind til 3. kamp. Så har vi så fundet en modstander. Real Madrid, tror jeg, mod Real Madrid, tror jeg. Ja. Måske noget Liga BBVA. I hvert fald Real Madrid, tror jeg, og Malaga logo. 82 rating, 100 kemi, ja. Og sweat hold. Dumbia og Quadrado. Nej. Mertens, Pogba, Vidal, Barzagli, Cellini, Sergi, Evra, Ja, Quadrado. Det skal nok blive svært. Pogba. Lad os med til første chance. Kane. Nu i retur. Nej, desværre. Lad os komme ind til næste chance. Galindo. Nej, kom igen. Nej, lad os komme videre til næste chance, hvis der overhovedet kommer en chance. Diego Costa. 1-0! Hvor er det vigtigt. Første gang. Ja, så fik vi lavet bølgen. Sådan. En opgradering. Skal vi lige se målet igen? Ja, det kan vi godt gøre. Langsom gengivelse. Lad os så videre til næste chance. Prøv at chance. Nej, desværre. Diego Costa løber forbi mig. Nej, det var tæt på. Lad os gå videre til næste chance. Diego Costa kan godt. Nej. Gør vi igen. Lad os gå videre til næste chance. Så er der halvleg. Lad os lige se halvlegstatsene. Vi får en 1-0 lige nu. Men vi er ikke helt sikre på, at det er fortjent. Der er så det mål, Diego Costa scorer. Lad os kigge på halvlegstatsene. Okay, vi har 4 skud på mål. Han har også 4. Vi har 5 skud. Og han har 11 skud. Og han har boldbesiddelsen, så vi er ikke så gode til det der med, at det er fortjent at være foran eller sådan noget. Skudpræcision 80, og han har 36. Okay, det er jo meget godt. Vi har da en ting, vi er gode i. Men altså ind til første chance. Diego Costa med